Mit navn er Richard Schachtenhausen, og jeg er gift med Birgit, og det vil være det i 55 år. I 55 snart. År? Ja. Jeg er ikke vokset op med kristen tro, nærmest tværtimod. Det kom sådan ligesom på en måde ud af den blå luft, hvor jeg var blevet inviteret med til et evangelisk møde. Så arbejdede det der inden i mig, og det var ligesom, at der var en indre stemme, som sagde, Richard, du er nødt til at tage stilling til det her. Og jeg har aldrig bedt. Jeg vidste ikke, at man kunne bede sådan, udover det var noget, præsten gjorde sådan i kirken. Så sagde jeg de her ord, Jesus, hvis du findes, så må du møde mig nu. Et lyn slog ned i mig, og jeg oplevede en ubeskrivelig på en måde, en forvandling indeni. Og det var ikke noget, jeg påtog mig. Det var noget, der var sket. Det var, som vi kalder, en fødsel på ny. Jeg kan ikke sige det på anden måde. Richard og jeg, vi mødte hinanden i Rønne, i kirken, hvor Richard han tog imod Jesus. At gå i kirke for mig betyder det, at jeg kan få lov til at på et eller andet plan at give noget tilbage af det, jeg selv har oplevet, af det liv, jeg har oplevet med, og den glæde, jeg har oplevet ved at møde Jesus. Noget, der er så fantastisk, er, at jeg kan få lov til at kalde Gud min far. Man skal huske på, at jeg kommer fra en baggrund, hvor at jeg stort set har været forældreløs. Har aldrig set min far. Min mor døde, da jeg var 10 år, så jeg boede hos min mormor. Det at komme ind i den kristne familie, for at lov til at opleve det, at Gud er min far, det kan kun begejstre mig. Det kan kun fylde mig med taknemmelighed, og det kan kun anspore mig til at vise ham min taknemmelighed og min glæde tilbage på en eller anden måde, og også være med til at udbrede kendskabet til en levende Gud, som kærer sig om os. Jeg er vokset op i en familie, hvor vi altid har troet på Jesus. Vi har altid bedt til Jesus, og det gælder både min mor, min far og mine bedsteforældre. Så læser jeg engang Malakias. Giv hele forrådet til mit hus, og jeg vil velsigne dig dermed. Og han vil være med hele vejen. Tænker, det gør jeg. Og den første løn, jeg får, det er 125 kroner. Og jeg betaler 12,5 kroner. Og det bliver stort for mig, at han vil velsigne mig. Når jeg nu er nået hertil, snart 80 år, og tænker tilbage, at han har været med mig hele vejen. Jeg synes, det er så stort, så jeg bliver helt rørt efter så mange år. Og jeg holder fast i det, hver gang der opstår et eller andet, for der har været masser af nedture, bare roligt. Så tænker jeg på det her, han er med, og det er han, og jeg er så velsignet. Og jeg har prøvet, eller har betalt tiende lige siden, og vil gøre det. Nogle gange har jeg tænkt, det er godt nok mange penge, men vi gør det, og vi gør det sammen. Det er jo både en guddommelig forordning at give tiende. Det udspringer vel også af det behov, der er for, at når jeg møder noget godt, vil jeg gerne gøre noget tilbage. Det er jo også en kærlighed til Gud og til den trofasthed og til Jesus, som har gået vejen for os, ikke? Og gjort os frie. Tænk så, at med Guds fred, som vi kan have herinde, altså det er, altså jeg synes, han er det værd. Det er det hele værd. Ja.